Vi skal byde velkommen til morgens gæst, og jeg vil gerne have lov at nævne websitet igen, for jeg synes, det er et af de seje navne, nemlig dansekongen.dk. Yes. Og webmaster står her nu, Sonny Fredi Petersen. Du har faktisk arbejdet sammen med The Hoff, David Hasselhoff. Er han er faktisk i virkeligheden, som man ser ham på tv, ganske høj, men man ved ikke rigtig, hvad. Det er lidt svært at finde ud af. Det var det her awardshow, og jeg skulle så, han havde sådan en duet til sidst, hvor han skulle ind og synge med en anden pige, og så skulle han så lave nogle dansetrin, ikke? Og så var det ligesom det, jeg havde fået ansvaret for at skulle lære ham. Jeg gik og skubbede ham lidt på ryggen og sagde, nu skal du derover, og så gik han modsatte vej. Og, men, der kom et show ud af det, han fik optrådt. Var en del af koreografien, at han skulle løbe sådan, i slow motion hen over scenen, så man kan se hans brystmuskler duer op og ned? Var det en del af det? Min tanke, trods det. Ja. Ja, det var det faktisk. Okay. Det var det faktisk. Det er det måde, han kom ind på. Du må have spillet, tænker vi, taget en hulens masse jobs rundt omkring. Hvad er sådan et af de mærkeligste jobs, du har været ude at spille? Jeg havde engang et gig, hvor jeg skulle spille på Australian Bar. Vi kommer derind, og jeg er til lydprøve og sådan noget, og så kommer min backup rapper, og så ringer han til mig, jeg kan ikke komme ind og sådan noget. Så går jeg op, så står dørmanden og siger, du kan ikke komme ind. Så siger jeg, det er min backup rapper, lad ham lige komme ind. Så siger vender dørmanden sig om til mig, og siger han, du kan heller ikke komme ind. Så hvad snakker du om? Jeg er allerede inde, mand. Hvad mener du? Jamen, nu kan du ikke komme ind igen. Så siger jeg, jeg spiller her, jeg er booket og sådan noget. Sendte med, at jeg ikke måtte komme ind, når jeg var booket og stod på plakaten og sådan noget. Så dem, der skulle arrangere showet, de blev nødt til at sige til folk dernede, desværre, vores kunstner kan ikke komme ind, så lad os alle sammen forlade sted, og så udvandrer 200-300 mennesker der. Vi er bedst, når vi er to, så ved alting nok skal gå. Sammen kan vi lægge verden ned. Når du ikke siger et ord, kan jeg ikke forrufe, at vi er bedst, når vi er to. Mellem dit første album, så nu, så har du blandt andet brugt en del tid på at underholde på skisportsteder i Frankrig. Ja, altså både før det første album og imellem, som du siger. Det er rigtigt, ja. Jeg har været i Val Thorens første gang i 97. Og det er stive gymnasieelever i dynejakker og store støtter, det der kommer er, ind. Det er helt rigtigt. SOS, tror jeg. Yes. Det er rigtigt. Hvordan er det at spille for dem? Altså, hvis man er til æbleplukkerparty, så tager man til Ibiza, og hvis man gerne vil høre, hvad gør vi nu, lille du og Oman Jana, så tager man til afterski i Val Thorens. på snesko i Val Thorens. Ja, det er rigtigt. Herover der står Poul Carstensen, komiker. Godmorgen, Poul. Godmorgen. Da jeg talte med dig i går, Poul, så fortalte du, at du til næste år vil du løbe en maraton i Barter. Ja. Kan du uddybe den historie lidt? Jamen, jeg har dårlig samvittighed, fordi at jeg har det er nogle år siden, jeg begyndte at løbe i barfødder i Finland. Ikke? Altså, det lyder rigtig godt, ikke? Men det er fordi, det er løgn, det her. Det er sandhed eller løgn. Det er quizzen i dag. Men det er fordi, min mor er fra Finland. Og oppe i Finland, der har sådan nogle dejlige stier ude i skoven, hvor der er træflis, træsponer. Så det tænker jeg, hvorfor har jeg sko på der? Det er dejligt. Og så sidste efterår har jeg stort set kun løbet i bare fødder rundt om søerne og så videre, medmindre det var for koldt, hvilket det har været meget koldt forår. Så en kombination af et koldt forår, forkølelse og måske lidt meget skørlevende gjorde, at i år der nåede jeg kun op på 18 km i bare fødder. Men næste år så gør jeg det. Men hvorfor bare fødder? Fordi at det er jo sådan, vi er skabt til at løbe. Hvorfor sko? Fordi det gør mindre nas, tænker jeg. Ja. Små børn elsker at løbe i bare fødder, og kan I ikke huske, at det var dejligt at løbe i bare fødder? Jo, det var små. Jo. Ude i haven på sådan en blød græsplæne. Så befri jeres indre barn og kom ud på de bare fødder og lære at løbe.